I år har Operation Dagsværk lagt fokus på befolkningen i Amazonas regnskov. Regnskoven har mange fordele. For eksempel har den en høj omsætning af næringsstoffer. Den høje omsætning resulterer i, at planterne har en hurtig vækst. Derudover har regnskoven også en stor biodiversitet, og man kan i alt finde 21.462 dyre- og plantearter. Den har endda også sit helt eget økosystem og er jo særdeles CO2-neutral. Amazonas regnskov har sin egen selvstændige befolkning, som lever af de ressourcer, regnskoven tilbyder. Men siden 1970'erne har olieselskaberne jo forurenet regnskovens floder og natur med deres olieudslip. Vi skal derfor nu arbejde på at undgå, at olieselskaberne udbreder sig. Hvis vi ikke undgår dette, vil olieselskaberne fortsat forurene regnskoven. Hvis olieudslipene fortsætter, vil det jo forurene floder og natur endnu mere. Hvis vi ikke undgår dette, vil befolkningen ikke længere kunne leve af de ressourcer, som regnskoven tilbyder dem. Operation Dagsværks løsning på dette er at give børnene i Amazonas regnskov en uddannelse. Ved at give børnene en uddannelse vil de lære deres rettigheder at kende. De vil også lære, hvordan man udnytter regnskoven bæredygtigt. Vil du være med til at undgå dette og hjælpe børnene i Amazonas regnskov med at få en uddannelse, så meld dig til OD-dagen den 9. november og gør en forskel.